friends, it's my big honor to stand here in front of you today. Apologize for our foreign visitors, but the next bit is going to be in Norwegian, and later on you'll probably understand why. Mine damer og herrer, Hans Majestæt Kongen tildeler ordener og medaljer til personer, som har gjort sig særligt betjeningsfuld indsats i samfundet. Kongens fortjenstmedalje blev stiftet af kong Håkon den 7. i 1908. Af statuetterne på denne medalje fremgår blandt andet følgende. Medaljen uddeles som belønning for særligt fortjenstfuldt arbejde gennem lang tid i privat eller offentlig tjeneste, hvor indsatsen har ligget betydeligt over det normale, og hvor vedkommende også har vist aktivt samfundsengagement. Ud over sin arbejdsindsats. Særligt fortjenstfuld ulønnet indsats over længere tid i samfundslivet og i frivillige organisationer er samfundsnyttig betydning. Det gives for pionerindsats eller anden speciel indsats af særlig samfundsmæssig natur på områder som kultur, social og humanitær arbejde. En livsindsats, som kan stå som eksempel for os alle. Med grundlag i dette meddeler jeg hermed, at Hans Majestæt Kong Harald den 5. har fundet Diana Harnisch værdig til at modtage kongens fortjenstmedalje. Og med det så vil jeg gerne bede Diana komme herop. Den her medalje er blevet uddelt på baggrund af. Dette er ikke bare en vigtig begivenhed for hovedpersonen, men også en mærkedag for ridderrangen, som tog initiativet og som ledte frem til dagens medaljeoverrækkelse. Diane Harnisch var generalsekretær i foreningen Ridderrangen gennem 23 år, frem til 2011. Hun havde en central rolle i den positive udvikling, Ridderrangen har haft denne periode. Hendes styrke bestod både i at have det store overblikket, samt at have øje for detaljer. Hun kendte mange mennesker og snakkede lige hjerne med kongehuset, som med nye deltagere, og det med lige stor entusiasme. Hun fik alle, både deltagere og samarbejdspartnere, til at føle, at hun brydte sig. Og at det betød noget, om netop de deltog på ridderøben. Diana Harnisch var ansat som generalsekretær, men jobbede langt ud over det, hun fik betalt for. Ridderrangen var centrum i hendes liv. Ridderrangen har hun altid haft med sig, hvor hun end gik. Og hun benyttede enhver anledning til at fremme ridderrangens sag. Dette kunne være i forhold til rekruttering af nye deltagere, og at spræge kendskabet til ridderrangen, og i forhold til at skaffe økonomisk støtte af ridderrangen. Om nogen kan betegnes som en ildsjæl, så er det Diane Harnisch. Hun har altid brændt for ridderrangens sag, og brænder fortsat for ridderrangens sagen.
Vi er overbeviste om, at familie og alle, som du har mødt gennem din utrættelige arbejde for Ritterrandet, glæder sig sammen med dig over den udmærkelse, som nu bliver tildelt. Jeg vil herved bede ordfører i Østre Slidre, Kjell Berge Melbybråten, overrække dig medaljen og udtrykke vores hjerteligste gratulationer. Du vil senere få en invitation til en modtagelse hos Hans Majestæt Kongen, der du kan takke kongen personligt for hans udmærkelse. Og med det så vil jeg sige værsgo.